sammen, og velkommen til den her video. I dag der er det nytårsaften, og jeg er hjemme hos min mormor, som der går ligesom, så I kan se mig. Og lige nu er vi på vej over til hønsene for at lukke for dem. Ja, og så lige om lidt skal vi spise, og så kommer min moster og min fætter, og så skal vi fyre krudt af og alt sådan noget. Så. Okay, vi har lige været inde hos høns. Okay, vi kan ikke se noget nu. Og ja, sådan, der var kommet nogle nye sådan, høns, siden jeg var der sidst. Og det var den hvide, som jeg lige sætte billedet af her. Og en grå, som jeg også skal sætte billedet af her. Og en brun cirka. Og var der kommet flere? Ja, der var. Nå, ja, men de tre kan jeg bare lige... Ja. Ja, men nu viser jeg bare de tre. Men nu er vi faktisk... Sådan, min mormors hus ligger lige der. Så nu går vi derop, og så ved jeg ikke helt, hvad vi skal lave. Okay. Ej, det er godt nok uhyggeligt. Ej, det... Så vi får igen flere gaverne. Eller jeg kan, fordi jeg har ikke lide. Så det er mig, der har skuddet på det. Det er heller ikke fedt, det der er i. Det venter. Okay, så nu skal min mor lige pakke pakkegaver ind til. Vi har alle mulige ting her til pakkelej. En sodavand, hakket tomater, tomatpuré, noget balsam, noget sodavand, noget majs, en smoothie, proviantterninger, en anden sodavand, nogle skraldeposer, håndsæt, noget slik, flere rækker tomater og nødder. Der kan huske dengang, der var indhøstkineser, der hed jeg anorak på den her, og der gik ild i. Høj. Du kan så også lidt langt. Hvad skal jeg gøre? Du skal tage en. Skal du må lige binde den, ikke? Sådan. Bare giv en karakter. 3, 2, 1. Så nu skal jeg til at spille Stumble Guys, som jeg lige. Så lige nu kan jeg ikke snakke så højt, fordi dronning Margrethe taler. Og jeg spiller stadig Stumble Guys. Ja, jeg kan lige... Ja, der døde jeg lige med vilje. Så ja. Det gør et stærkt indtryk for os alle. Men på trods af det er rigtig mange stærkt ønsker om at forsørge sig. Nu har dronningen lige holdt sin tale, og nu skal vi spise aftensmad. Nu er vi færdige med at spise forret. Så nu er der hovedret, og jeg har spist lidt kød her. Ja, det kød der. Min mor har spist kød, sovs og kartofler. Og så er der kartofler der og kartofler der. Så er der sådan noget, ved jeg ikke. Svampestue. Det er ikke kun champagne. Så er 4 kartofler præcis det samme som min mor. Og vi kan tage mad. Og så er der lidt champagne og rødvin. Og cola og vand. Og så er der også vand der og rødvin der. Okay, så nu sidder min lille søster lige og tager lidt telefonen. Ej, så vent lige på mig, mormor. Fordi hun var virkelig træt. Og vi har lige spist hovedret.
Nu skal jeg lige have jakke på, fordi det er virkelig koldt. Det er min lille søster. Nu vil jeg bare lige lægge mig og slappe lidt af, mens min lille søster bliver puttet, og så skal vi... Så jeg slog mig lige, og jeg ved ikke, hvordan det skete, men ja. Imens min lille søster bliver puttet. Og så bagefter, når hun er blevet puttet, så skal vi så spise dessert til rører. Fordi jeg tror lige, vi skal vente på min mor. Ja. Men nu ligger mig lige og træsser lidt iPad, mens jeg venter på dem. Okay, der er gået lidt meget tid siden sidst jeg optog, og det var da vi var nede og fyre krudt af. Men nu skal vi til at spille pakkelej, og der er en masse gaver. Og det er min mor og Philip og min oldemor og min mormor og min mormors mand. Tøjne, ja. Men vi skal til at spille pakkelej, og der er en masse gaver her. Så ja. Det kan bare være. Jeg havde 2 femmer. Jo! Godt nytår! Hej, det er lang tid siden, at jeg sådan filmede min nytårsvideo, men jeg har ikke lavet en slutning. Og lige nu er jeg hjemme hos min veninde, Emma. Ja, hun står bag kameraet, men jeg vil bare sige tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Og husk at gå ind og følge Emmas kanal. Jeg lægger den lige her. Hej! Godt nytår!